Se, nu har jeg taget sækker med udenfor, og i det her ressourceforsvar, der er nogle ting, vi skal træne stadigvæk. Vi er ikke færdige. De videoer, I har set, de er fine, men vi skal faktisk træne videre. For det handler jo også om, at, at hun skal heller ikke have det over for hunde, det her med ressourceforsvar med mad, og det har hun. Så det, vi også træner, det er noget, vi skal bruge senere, det er, at vi skal træne med andre hunde i nogle af de videoer, der kommer her. Og det, det betyder, det er, at der skal hun have lært at reagere på sit navn. Det vil sige, hun får altså en godbid på sit navn. Sæt mig nu. Godt dog. Så rejser jeg mig op og får hende til at sidde ved siden af mig. Og når jeg kalder hendes navn, og det kan jeg jo selvfølgelig først gøre, når hun ikke kigger på mig. Og det er tilladt at kigge væk. Selvfølgelig er det det, men det er jeg også. Og hele vores træning går også ud på, at vores hund skal ikke sidde sådan med nakkeskade og sidde og kigge op på os hele tiden. Skal egentlig bare slappe af. Altså nyde livet, som hun gør nu. Bare være der med ro på og ikke med tungen ud af munden. Ikke?